Det er allersidste udkald for Sønderjyske. Nu kommer et Lyngby-hold på besøg, som ikke har prøvet at vinde her i 2018. Det er måske meget godt, hvis man er fan af de lyseblå nede i Haderslev. Jeg ved i hvert fald, at begge hold har svært ved at score, så jeg tror, det kommer til at gå som i 4 af de seneste 5 indbyrdeskampe under 2,5 mål. Det er svært at argumentere for et hold, der ikke har vundet i 12 kampe, så jeg holder på Sønderjyske. 5 af Lyngbys seneste 7 nederlag, det var på mindst 2 overskydende mål. Det går jeg efter igen. Der står sejr til hjemmeholdet, hvis Jakob Hansen skal have gevinst.